Hej, det er Christian Brøns, og jeg vil gerne snakke lidt om min nye single, Nu giver det mening. Vi ved, hvem vi er, har intet at frygte, ser du mig, ser jeg dig. Altså, hele processen omkring albumets tilblivelse er jo sådan en længerevarig proces, hvor det egentlig starter med, at jeg går rundt derhjemme og kommer op med nogle melodier og finder inspiration i andres musik også. Det er altid vigtigt for mig at skrive noget, som jeg synes er relevant, sådan noget, man kan bruge til noget. Og især i forhold til titlen, Nu giver det mening, så manglede jeg på en eller anden måde at få fortalt, at hvor jeg er i mit liv, og at jeg synes, det giver mening, og at den siger, vi ved, hvem vi er, og har intet at frygte, og det er sådan, jeg har det egentlig i mit liv lige nu. Vi ved, hvem vi er, har intet at frygte, ser du mig, ser jeg dig her, og vi rejste ud, fandt hvad vi søgte. Der er jo sket en del ting her de sidste par år. Efter Grand Prix'et, så havde jeg egentlig faktisk brug for et lille break, hvor jeg blandt andet var tilbage på mit bjerg i Val Thorens, som jeg har været mange gange før, hvor jeg også spillede mange gange på min afterski. Og det var befriende at komme tilbage igen med ny inspiration. Ja, altså den tid, der er gået siden, har bare været meget sådan roligt, og sådan, jeg har haft tid til at fordybe mig i sangskrivningen igen, og har haft virkelig stort behov for at komme af med nogle af de følelser, som altid sådan pusler rundt på en eller anden måde, og som altid ender ud med, at jeg må skrive nogle sange. Virkelig inspirerende for mig, når jeg står på scenen og synger omkvædet, Nu giver det mening. Heldigvis står vi nu her.